alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal jeg pakke til, når jeg skal til Gran Canaria. Jeg viser jer bare sådan, hvad jeg har pakket. Indtil videre i hvert fald. Ja. Det er bare det, jeg gør i denne video. Så lad os komme i gang. Jeg starter med at have nogle grønne strømper. Sommerstrømper. Og så sådan en t-shirt med en kanin og nogle blomster her. Og så stribet shorts. Boom. Og så det andet, jeg har pakket, det er leopardstrømper. Leopard t-shirt. Og leopard shorts. Jeg synes bare, det vil være sjovt med bare sådan. Det passer godt. Og så er det næste. Det er nogle lyseblå strømper. Lyseblå shorts. Det er noget meget blødt stof her. Og så sådan en trøje med hætte og ja, blødt stof også. Så er der det her. Minnie Mouse strømper. Ja. Og så sådan en stille her. Sådan en her trøje. T-shirt. Ja. Lyserød t-shirt. Og så de her shorts med nogle leoparder på. Hvorfor klapper jeg det? Så. Næste. Det er leopardstrømper. Og så har jeg sådan en t-shirt, som vi selv har sådan farve. Lidt mester, ja. Og bare sådan nogle, ja, blå shorts. Det næste. Hej. Hej. Det er gule strømper. En t-shirt. Hvad? Laver du video? Ja. Okay. Men en orange kat. Ja. Og bare sorte shorts. Ja. Og den sidste dag skal jeg have en trøje på. Og en kjole. Og ja. Hvis I kan høre nogen, der snakker i baggrunden, så er det min storsøster. Hun laver lige også video. Ja, så sidste dag, så I skal lige se, hvad jeg skal have på den sidste dag. Bare sådan en kjole med smiley på. Ja. Så viser jeg også lige det tøj, jeg skal have på, når vi skal i flyet og alt det der. Holder jeg bare lige her. Det er bare sådan nogle bukser. De er meget tynde. Grønne. Ja. Og så skifter jeg jo over på Gran Canaria, når jeg er der. Og så nu retter jeg den lige ordentligt. Jeg tror, at jeg tager sådan en kjole på lange ærmer. Ja. Og så er det, at jeg tror, jeg lægger alt det, jeg har pakket i kufferten. Så skal jeg på min storsøsters værelse. Måske skal jeg lige. Okay. Amanda? Ja? Jeg går i gang med at lægge tøjet derned. Ned i kufferten? Ja. Jeg henter lige, så stiller jeg lige kameraet her. Okay. Man kan se, der bare lige. Nej. Du kan stille den her. Ja.
Jeg har den her. Men det vil godt, når jeg har filmet det. Nu henter jeg lige. Altså, nu viser jeg bare lige nogle af de shorts, jeg skal have med. For eksempel dem her, hvor der står Stranger Things på. Og så er der en rulleskøjt på. Jeg har selv set Stranger Things, eller spillet, eller jeg ved ikke, hvad det er. Men jeg synes, de var seje, de her shorts. Så dem har jeg taget. Og lige nu er Julia inde i det samme rum, så derfor kan I høre hende. Ja, nu tager jeg det første sæt. Ja. Eller vi er sammen som en pølse. Ja. Næste. Det er i hvert fald nogle shorts. Hvor mange shorts har jeg her? Jeg har 1, 2... Jeg har 4, 5 shorts. Ruller det samme som en pølse igen. Henter næste. Julia. Henter Det var så næste bare sæt. Julia, der kom til at vælte det. Julia, skal jeg lige give dig et tip? Put dine strømper og dit undertøj ned i dine sko, som du skal have med, som du ikke skal have på i lufthavnen. Det giver bedre plads. Men ja, og så tager jeg også nogle cykelshorts med. Bum. Så tager jeg bare i strømper. Men det var i hvert fald ikke alt. Jeg vender lige tilbage, når jeg har fundet noget mere tøj, hvis jeg kan finde noget mere tøj. Ja. Nu kommer jeg lige forbi her. Au. Er du okay? Ja. Jeg gør lige så de ikke bliver så det ikke fylder så meget, så vi ruller det som en pølse igen. Mor? Jeg tror godt, jeg kan huske, hvordan sættene er. Rulle. Hvorfor ruller jeg det altså? Nå, næste. Det var de der shorts. Dadla. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg vælter helt på mandens telefon. Nu tjekker jeg lige, om I sidder tæt. Hvad det er I? Sådan der. T-shirt. Meget stor. Ruller vi. Nu kommer jeg lige igen. Altså sådan der. Har jeg ikke lige et eller andet? Jo, jeg tror. Ej, jeg føler ikke, der er så meget plads alligevel. Amanda. Nej, men det er der heller ikke. Men der er også plads herover. Jeg tænker, at vi tager vores stykkerbriller herned, og måske også vores badetøj herned. Ja, jeg filmer altså stadig. Ja. Nu henter jeg ned videre. Okay, jeg har lige fået at vide, eller jeg har ikke fået at vide, men der er stadig noget tøj, der er vådt, som jeg skal have med, derfor. Ja, nu kan Filmer du lige? Ja, så derfor skriver jeg det ned, som jeg mangler, på bagsiden af min pakkeliste. Jeg mangler. Ruller vi. Okay. Der. Ja, du ryster min telefon. Ja, jeg skal nok passe på. Nå, men jeg tænker, at så starter jeg med at skrive shorts. Jeg prøver at fylde så lidt plads som muligt. Altså, jeg tænker bare, at du har den her halvdel, og jeg har den her halvdel. Ja. Og Men så er du på noget af min halvdel. nej. Du har denne her halvdel, og jeg har denne her halvdel. Ja. Nå, vi kan også gøre sådan, at jeg har den her halvdel, den her. Ja, det var det, jeg tror. Er den nemmere for dig? Ja, men så skal du ikke sætte det lige nu derovre. Nej, men så kan jeg lige flytte det her. Jeg ved, der er stadig noget af vores tøj, der er vådt, Julia. Vådt? Ja, Lige der vådt. ikke. Jo, det der bliver vasket. Det der lige blev vasket. Ja, jeg snakker lige lidt meget med min. Okay. Med Amanda. Så der.
Nu står det så omvendt for jer, hvis I kunne se, hvad der stod. Okay, jeg laver en næste video lidt senere. Du filmer skægt på dig selv. Så hej hej. Kan jeg bare sige hej hej? Hej!